Godmorgen. Og velkommen tilbage. På farmen her. Det er morgen. Tidlig, som I kan se. Og vi har en masse ting, vi skal i dag. Vi skal blande lade det her klart høste. Men først af alt, så skal vi lige have solgt. Og så skal jeg altså ikke lige gå glip af. Jeg har købt en lille fant her til at trække den der siden sidst. Og siden sidst, så har jeg også fået pløjet de her to marker sammen. Og pløjet over mod mark 18, fordi den tænker jeg snart, jeg køber. Og så pløjer jeg alle tre marker sammen. Ja. Så lige nu, der tænker jeg, at vi venter på, at der kommer gode priser på sojabønder. Og vi venter på, at det her kommer i gang. Sådan så vi kan høste. Vi kan lige se. Er der nogle okay priser? Der er nogle okay priser på korn. Dem har vi en lille smule af. Så jeg tænker, at vi tager og fylder kornet på den her. Yes, sir. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi ses, lad os få solgt kornet. Og se, hvad vi gør derfra. Så er vi vist ved at være tilbage på farmen her. Og det gav os cirka 10.000. Og lige nu håber jeg bare på, at den der, den går op i pris. Fordi vi kan simpelthen lave kassen på de her sojabønder, hvis der de lige får en god pris. Så det tænker jeg simpelthen, vi venter på. Så er vi simpelthen kommet til, at priserne de er ved at være ret så gode. Så jeg tænker lige, at vi starter med at sætte majtasken en gang. Så kører vi op og sælger. Og så kan det være, at når vi er færdige med at høste, at vi kan sælge igen. Så der burde være en helvedes masse penge i de her sojabønder. Så det er bare dejligt. Så ledes, så tænker jeg bare, vi ses oppe ved sælgestedet. Så er vi simpelthen fremme, og så bliver det spændende at se, hvor mange penge vi ikke kan få for det. Mit bud er på omkring 140.000, vil jeg skyde på. Der omkring. Plus minus 5-10.000. Okay, det var lige lidt mere end 140.000, vi fik der. Der var jeg vist lidt forkert på den. Hold da op en skrand. Nå, jeg tænker simpelthen bare, at vi ses derhjemme til noget høst. Okay, jeg ved altså ikke lige, hvad der er sket her, men der gror åbenbart afgrøder i vejen. Det skal der altså også være plads til. Og tænker jeg lige, vi sætter. Hvad er den ikke givet høst? Altså, er den gået fuldstændig okay nok? Så bliver der bare nødt til at gøre det. Det er også helt fint. Så det der udkanten, det er forståeligt nok. Men det her, det var da ikke særlig forståeligt. Ej, mand. Yikes. Nå, her må jeg gerne gå i gang igen. Hov, jeg fik ikke lige tjekket, hvor mange procent fuldt han var. Kun 30. Ved du, hvad jeg tænker, vi gør? Så tænker jeg faktisk, vi kører op til shoppen og vi køber den ikke, vi lejer den til 800, ja. Sådan her. Så kan vi lige få fikset det der i vejen. I hvert fald. Så er vi her simpelthen. Så jeg tænker, så gør vi lige sådan her. Og så folder vi den lige ud. Detacher den lige.
Og så spærrer vi lige vejen for ham der. Og så ruller vi simpelthen. Så. Okay, jeg trækker den simpelthen stadigvæk. Det var da noget af en bug. Nå. Så fik vi da fikset det. Jeg tænker, det er vist meget godt, vi lige fik gjort det. Det var ikke for kønt. Nå. Jeg tænker, må vi køre på og aflevere den, og så ses vi til noget mere høst. Ui, det passer meget godt, den her bane. Så kan han køre op og tage den næste mark. Det passer da perfekt. Skulle jeg da lige hilse at sige. Meget fyldt er du så efter sådan en mark her. 70, okay. Du kører bare dog. Jeg skal nok tømme dig. Folde lige den her ud, så der er bedre plads til at køre på siden af ham. Så. Det virker da meget godt, det her. Jeg kan se, jeg tror snart MyTasken skal repareres, for den kører lige omkring 9 km i timen. Kører i hvert fald ikke 10. Oj, går den glip af det der? Det bliver faktisk lidt spændende at se. Jeps. Nå. Det er der sgu ikke noget at gøre ved. Sådan der. Det er der sgu simpelthen ikke noget at gøre ved. Så går vi herind, og så det her miskaløj. Jeg synes sådan... kommer til at stå der. Helt og aldeles perfekt. Simpelthen. Men se, jeg havde lige et problem, der skulle sprøjte marken. Se, den kan godt høste hernede, men den vil ikke sprøjte eller gøde hernede, den her anden. Så det bliver jeg selv nødt til at gøre. Og så gør den altså ikke herovre, så der er lige sådan en række her, hvor der bare... masser af ukrudt og ikke er gødet, så det... Det forstår jeg ikke helt. Så er der også bare sådan et sted her, hvor der ikke er sået. Så for mig at se, så virker det der med at pløje. Ikke helt, jeg ved ikke. Det kan også bare være mig, der er lige ikke er så god. Jeg ved i hvert fald 17, der var det som om, det virkede lidt bedre. Men jeg tænker... Tænk, hvad koster den her mark herover? Den her mark 18. Balance, value. Vi kan faktisk købe den. Ved hvad? Jeg synes, at det burde vi gøre. Der tænker jeg simpelthen. Det tænker jeg, vi gør her. Ja. Og så skal vi lige have... selvfølgelig. Vi skal lige op og hente en pløj. Et eller andet. Så ved jeg godt pengene, men jeg har altså betalt nogle penge for lån tilbage, så vi kan godt tage et lidt større lån, faktisk. Ja, lidt mere penge. Ja, tage lån lidt penge. Ikke også. Sådan her. Yes, og hvor blev vores KFN af? Står her og fylder. Så jeg tænker simpelthen, at jeg lige vil hente en plov. Vi låner bare lige sådan her. Og... Der. Så den har jeg brugt sidste gang. De er lidt for store og svære at kontrollere, tænker jeg. Så jeg tager bare den der igen. Sådan der. Jeg kører simpelthen op og henter den.
Og så tænker jeg bare, vi ses, og jeg går i gang med at pløje. Så er jeg simpelthen blevet færdig med at pløje det her stykke, som I kan se. Så nu skal vi bare have sat den her såmaskine her til at så det sidste. Jeg skal bare lige op og så her, hvor jeg lige har fået pløjet det sidste her. Og så kan vi sætte den i gang på en ny mark, og imens vi gør det, så tænker jeg, imens den kører, så tænker jeg simpelthen, at vi lige kan få solgt det sidste sojabønder, hvis vi lige får nogle penge. Ja. Og så skal vi lige flytte den her traktor. Det er et stort traktorkasse lige nu. Og man kan ikke se en skid på den her tid af døgnet. Så vi bliver faktisk nødt til at vente til morgen for at se resultatet om, at det er blevet godt. Eller om det er blevet godt. Jeg ved ikke lige, hvorfor den sov vejen her. Det gav ikke lige den største mening, men ja, ja. Jeg tænker, vi kører lige op til vores lille skur, får afleveret ploven, får tømt vores vogn, fyldt over den store, og så får vi lige solgt det der i den store. Og mens vores vogn fylder i, så tænker jeg også lige, vi kan fylde i fra siloen. Som her, så er det simpelthen dobbelt opfyldning. Så det er spændende at se, hvor meget vi ender med at have. Og jeg kan se, at den snart er færdig. Vi skal lige køre vognen væk her, når den er færdig. Så. Og så parkerer vi den lige. Tænker jeg simpelthen. Tænker jeg lige, vi parkerer den her. Whoopty. Slukker lyset. Nå, det var ikke den der lys. Jeg står ikke lige, hvorfor der er lys i den her. Sådan der. Og så er lige lys i den her, sådan så vi ikke bruger benzin og batteri. Og så bliver det spændende at se, hvor mange sojabønder vi har. Jeg tænker omkring 40.000. 31.000. Det er fint nok, og det er stadig her, hvor prisen er god. Så jeg tænker bare, vi får solgt det her, og så får vi kigget på marken i morgen og ser, om det simpelthen lykkedes mig at få pløjet de to marker sammen, om det er et godt resultat. Og så tænker jeg, at vi runder videoen af der. Og så tænker jeg, at jeg tror, at vi får omkring små 80.000, 85.000, noget af den stil. Så det er da bare dejligt. 91.000, det skal der også få plads til. Det var da jo bare dejligt. Og så tænker jeg simpelthen, vi ses i morgen tidlig. Og så får vi lige kigget på, hvordan resultatet er blevet af dagens arbejde. Og så runder vi simpelthen videoen af. Og som I kan se, så ser det faktisk ud til at have virket sådan meget godt. Når man kigger på kortet, så ligner det også, at det fungerer. Ja, så jeg tænker, at det er faktisk vellykket. Og så tænker jeg bare, at vi ses til høst i min næste video. Så har jeg ikke mere at sige end, vi ses i min næste video. Hej hej.